baby. Du ved, jeg står og venter. Du ved, jeg stadig... Hej, og ja, velkommen. I den her video vil jeg vise jer et trylletrik med en mønt. Og 2 hænder, okay? Super, og det er et meget, meget simpelt trick. Ja, og det er et trick, som jeg sådan øver mig på i her lang tid, i sådan cirka det ved jeg ikke, et års tid. Og jeg har kun tricket i et halvt års tid, okay? Så ja, og jeg vil gerne vise tricket, fordi det er et yndlingstrik, okay? Godt, super, så jeg har mønt, mønt og 2 hænder. Godt. Mønten har godt den skal flyve opad og nedad, okay? Så den flyver opad og nedad. Ja, og det var bare det. Og det kan godt være, jeg tænker nu, Daniel, der har jeg set før. Og ja, det har jeg også. Så det var lige 1 minut, som jeg tog for jer af jeres liv. Hej hej.